Ja, godmorgen. Så er der mad, hva'? Det er bedst. Nej, Pepsi. Ikke sådan. Det er måske bare nærmest godbidder for Pepsi. Det er nogle små bløde nogen. Hallo, sviske. Hallo. Kan du ikke lige på ovnen? Så vil du altså sætte dig til så. Ja. Så er det det. Er det sovetryne? Er det sovetryne? Nej. Nej. Smukke pige. Er du en smuk pige? Hvad? Du er en smuk tyk. Hvad? Du vil bare gerne ned på dit tæppe. Du vil gerne ned på dit tæppe. Du vil få lov at sove her. Ja. Nu er vi hen til klokken 4:30 i morges. Så var der gang i butikken. Så er det 4:30. Hold da op. Så var jeg jo ved at lave mad, og jeg tænkte, de er garanteret sultne. Det var de så ikke. Så var vi ude og lege der 4:45, så var de ved at være trætte igen der 5:30. Ja. Så tog jeg dynen. Jeg tog dynen ind og lagde herude, så fandt jeg et bad til, så rullede jeg mig ind i det. Og så tog jeg en pude, så havde jeg mig ned sammen med den. Så var der Er det rigtigt? en 6 faldt i søvn igen. Ej. Og sov til lidt over 7. Så blev du vækket ved, at de tumlede rundt, eller hvad? Ja, nej. Eller du men var vågen. Så puttede de sig en til en, ikke? Og nogen lå over ved Pepsi. Så sov vi igen en time der på gulvet. Jeg tænkte, jeg fryser lige en ben. Jeg tænkte, nej, det er der bare ikke noget at gå væk. Jeg rører mig bare overhovedet ikke, så der er pau, ikke? Så du lå bare helt. Min jæse, hun var og sov sammen med mig. Når hun kom hernede. Ja, fordi at Peter skulle jo nemlig